Hey ho, ja. Efter min bror. Har du set noget? Okay. Nå, fandme ret. Hvor fanden blev du af, Libak? Jo, jeg finder. Don't you lie. Run for the right man. Don't you lie. Du tæller. Jeg sidder. Nej, det er faktisk. Nej, det er for fanden. Og laver hiphop ud på grammofoner, Amazoner råber jiha. Ryster mine rytmækker, spiller på min guitar. Hiphop i hovedet, højde, I skulle tage at dukke. Jeg sætter ild i pisset fra Bornholm til Blåvandshuk. Klub jer, glitter til, kommer af det. Brug jeres skuld, indtil I får tomme lommer af det. Lampen fuld af guld.